Da vi havde besluttet os for at få solceller, kiggede vi på mange firmaer. Solcellepartner skilte sig hurtigt ud. De virkede hurtige, professionelle, og de vidste virkelig, hvad de lavede. Helt ærligt, så er det nok en af de bedste beslutninger, vi har taget til vores hjem. Ja, helt klart. Solcellepartner tog sig af det hele. Selv papirarbejdet. Og lad os være helt ærlige, hvem har tid til det? De lavede en skræddersyet løsning, som passede perfekt til vores tag, og sikrede, at vi fik den bedste ydelse, hvor vi sparede mest muligt. Installationen var hurtig og gnidningsfrit, og holdet viste virkelig stor respekt for vores hjem. Og så gjorde det en kæmpe forskel, at vi havde en fast rådgiver. En vi altid kunne ringe til, også her efterfølgende. Helt sikkert. Og så er der Solaro, deres smarte energihjælper. Den kører bare i baggrunden og styrer det hele. Den beslutter, om vi skal gemme strømmen eller bruge den, eller sælge den tilbage til nettet. Siden vi har fået systemet installeret, har vi sparet over 80% på energiregningen sammenlignet med sidste år. Ja, vi sparer penge, lever smartere og føler endelig, at vi har fået kontrol over vores energi.